Hej YouTube, der kom noget der. Undskyld. Hej YouTube, og velkommen igen. Nu har jeg fået tredje gang på min nye kanal. Og ja. I dag vil jeg gerne vise jer noget. Jeg tror lige jeg starter med at sige. Mit navn er Emil. Og ja. Jeg vil gerne vise jer noget fyrværkeri i dag for Hjem og Fix. I dag jeg har så lavet en anden video også i dag med T. Hansen. Men så fandt jeg lige Hjem og Fixer. Og så tænkte jeg, det skal jeg prøve. Og ja. Jeg er ikke sådan helt vild. Jo. Jeg kan godt lide Hjem og Fix. Den kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, jeg laver noget fisk fyrværkeri. Men hvad hedder det? Jeg har ikke prøvet ret meget for Hjem og Fix endnu. Det er ikke lige sådan det helt store, jeg har haft endnu. Men det kommer nok noget i år. Men ja, men jeg synes bare, at vi skal starte med batterier. Det her batteri her. Jeg ved ikke, man kan se videoer ved nogle af dem. Nå. Men der er en video. Tænk jer, vi ser den lige hurtigt. Den er ikke så skarp. Video. Ej, det er sgu godt. Det er fedt. Det kan jeg godt lide, det der batteri der. Det ved jeg ikke lige. Det har jeg ikke haft før eller noget. Jeg har kun haft lidt for Hjem og Fix. Det var rimelig fedt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Det er lidt dyrt, men det er meget ens. Men det var flot og fedt. Det er sådan set nok det, der er det vigtigste. Så har vi det her. Det er ikke lige vist hele videoen. Jo, der er en video også. Det er batteri med... Det er billigt til pengene. Det kan jeg vist anbefale. Men det er bare lang tid. Sådan. Det er meget lige i det. Jeg fortsætter ud i det. Prøv at se. Det er bare konstant bum, mener. Der er i. Altså, jeg er ikke så meget... Det der har jeg hørt, det skulle være godt og billigt til pengene. Lad os lige se videoen. Lad os prøve. Der er ikke noget HD på det her dårligt her. Ja, det er billigt til pengene. Ja, det var fint nok til pengene, synes jeg. Det kan vist anbefales af mig. Og ja, så synes jeg lige, at vi skal gå ned i bunden. Hvad er det? Det koster 119 kroner. Der er en video. Ja, det er ikke sådan hele den er lang. Det ser godt ud. Det er fint nok. Det er udmærket. Jeg tror jeg lidt frem her. Ja, vi ser ikke lige med det, men der står lige. Ja, men det var en fin overvejelse at købe det, synes jeg. Det var udmærket. Ja, men slut for batterierne. Og der er lige det der vinkelskudbatteri. Der var det. Vinkelskudbatteri. Det kan jeg har set det i virkeligheden. Jeg mener, jeg havde... Nej, det var noget andet, der havde. Der står ikke HD på. Ja. Man kan ikke se det så godt, synes jeg. Men jeg har set det i virkeligheden, og synes, det så fedt ud. Så det kan anbefales. Ja, det kan det godt. Jeg ved ikke, det er ikke så godt filmet. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er sådan. Nå, men det kan anbefales. Jeg skal over i det her. Sådan noget tilbehør. Sådan noget. Fast tilbehør. Fast tilbehør. Undskyld mig.
Ja, det ved jeg ikke. Godt med bordbomber, det kan jeg sige. Og så det der, det er sjovt. De her. De er sjove, hvis man kan gøre det. Nå, men der skulle lige andre sådan nogle fontæner og... Ja. Det her, det kan jeg faktisk anbefale. Det er ret billigt, og også er ret fedt. Det vil jeg håbe. Prøv at se. Ja, der var en, jeg har haft af dem. Det var den, der jeg havde. Det er ret godt. Jeg synes, det er billigt penge. Og så kommer der sådan... Ja. Der er ikke så meget over... det var... Det er rigtig dårligt med. Det glemte jeg lige. Undskyld, YouTube. Det bliver højt til sidst. Jeg mener også, det er sådan nogle hyggelige. Jeg kan ikke huske det. Det er sådan en hjerteform. Altså. Det er sådan en meget hjerteform. Ja, vi har allerede optaget 6 minutter. Jeg spoler lidt frem her. Så lige. Se, der er det der hjerteting. Det er flot. Jeg kan anbefale det. Junior. Nå, hun prøver. Ej, det skal man ikke have. Jeg synes jo, det ser faktisk ordentligt bange nogle gange. Men ikke fordi jeg siger ikke, så det må gerne købe det. Der er det her junior sortiment her. Og nu gider jeg ikke åbne den. Ja, den er ikke lige åbnet, men der er det her, jeg tror godt, det er sådan lidt. Det koster 90 kroner. Jeg tror, det er godt. Og nu gad den åbne det. Jeg tror, det er udmærket. Og ja, så har vi et lidt større junior sortiment. Det ser meget godt ud. Det har jeg haft. Nej, ikke det. Jeg har kun de her toghorn, de skulle være gode. Sådan nogle. Jeg kan vist anbefale det. Det er fedt. Med junior sortiment. Ja, jeg har ikke haft... Hvad var det for lidt? Nej, det var noget andet derfor. Og så... Jeg kan... De er udmærket. Det er fint. Jeg ved ikke helt om det er kvakkenbold og røgbomber. Nej, kvakkenbold, det er så... Kvakkenbold, men også røgbomber, de er fine. Men raketter... Det skal der sgu ikke sådan lige... Den ser fed ud, den der. Den store en. Men det er godt, at det snyder nemlig ret tit med det. Ja. Ej, det var flot. Der er meget ind til det. Prøv lige at igen kigge igen. Jeg har ikke så meget erfaring med dem. Eller, jeg ved ikke så meget om dem. Men lad os prøve sortiment. Der har jeg lige været inde i. Der er de der junior sortimenter der. Nej, det er sgu da ikke helt junior, det der. Det der, det tror jeg godt, jeg kan anbefale. Det tror jeg vil prøve her i år. Det ser godt ud. Anbefaling af mig. Der er lidt 4 rummerlys i, og en masse, jeg tror det er toghorn. Ja, det er noget. Ellers er det bare almindelig. Jeg kan ikke lige se, hvad det står på. Der er gode raketter, det tror jeg, der er. Også nogle 2 guldraketter, og lidt fontæner, og sådan lidt ret. Anbefaling, ja. Af mig. Så, ja. Ja. Ja, det er ikke meget for... Jo, der er falske raketter blandt andet. Prøv at se den der... jeg ved ikke, det er lidt dyrt, synes jeg. Det ved jeg ikke helt, om det anbefales. Det er lidt lige sådan... Nå, hvad hedder folkens? Hvis jeg ser den første video med A-farveblad, så har jeg sagt, at der er nogle ting med. Der er de der hedder de der spanske... ja, knald. Spanske knald. Og det er sådan fundet ud af, at det er sådan en slags kanonslag. Nu prøver at se dem her om. Det er 10 stykker for en halv triller, og det er rigtig godt. Ja, det var bare lige det, jeg vil sige. Det er spanske knald. Ses YouTube. Hej hej.